Jamen, så er der en lille video her. Det er udskiftning af trim-afbryderen på en Mercury 115 hestes, eller 80 hestes, eller hvad man nu har i den samme type. Den sidder hernede bagved. Der. Det er simpelthen den, der er stået af. Den er brændt af, det er en kontaktsæt. Så den skal skiftes, og jeg har fået en ny hjem. Den er her. Så den har stået og mast på motoren hele natten, fordi den var kortsluttet og har drænet batterierne. Så nu håber jeg, at det hele det kører, når vi får den op at køre igen. Og ikke at motoren har taget skade af at have stået og trykket på det her hele natten. Så men den sidder bare med sådan en messingplade, der låser den fast. Der er den gamle ude. Der sidder med den der messingfælder der. Det er det eneste, der holder den fast. Så det er bare at sætte den i her. Vi kan ramme der. Der. Og så skal der en messingplade i. Det bliver svært at holde det her. Vi gør det sådan her. Sådan der. Se der. Så sidder der lige en messingplade over der. Så sidder den fast. Så skal vi bare finde stikket. Det er nok her et eller andet sted. Det sidder der. Det er lige lidt der. Jeg skal bare lige have samlet den. Det kan altså gøre at sætte telefonen her, så vi kan se, hvad jeg laver. Det kan det nok ikke, men vi prøver. Der er ingen plads, og det er svært at komme til her. Der. Så, klik, siger det. Så er den samlet. Så går vi over til, om ikke den kan køre igen. Men altså. Så kører motoren igen. Det er det. Det var hurtigt kvikfikser. Så det kostede 400 kroner for en ny afbrud, eller hvor meget der var. Og kvarters arbejde. Så det er det. Så nemt er det.